du er en tissemand. Hvem er en tissemand? Mor. Nu vil jeg alligevel holde i kø her. Nå, okay, nu kan vi så køre. Nu vil jeg alligevel holde i kø her, så tænker jeg, så kunne jeg lige fortælle, hvad vi skulle lave i dag. Jeg skal ud til min søster, og så skal hun køre os til lægen. Og så har jeg faktisk ikke mere på programmet i dag, så skal jeg bare hjem, og så skal jeg hente børn og hente kone og alt det der lort, der nu hører til. Så det er det i dag. Lad os se, hvad den kan byde på. Så kom vi hjem. Eller jeg kom hjem. Og ja, nu skal jeg bare vente på Tina og ungerne for fri. Skal jeg hente dem, og så tror jeg, vi skal handle. Men ellers så tror jeg ikke, der er så meget andet på programmet i dag. Men det får vi at se. Det kan jo altid ske noget uventet, jo. Og ja, jeg sidder og skider. Min computer har det ikke så godt, så jeg er lige ved at overføre alt til mit drev, og så ser jeg, om jeg kan fikse den. Ellers så er jeg lidt på skideren. Det er træls. Plus, jeg har fucking ondt i min ryg. Og jeg har ikke sovet ordentligt i... Det ved jeg ikke. Alt for lang tid. Jeg gider ikke mere. Jeg er træt. Træt af ting, der ikke virker. Træt af min ryg ikke virker. Træt af min computer ikke virker. Fucking lort. Jeg er helt færdig. Forkølet. Ondt i ryggen. Træt. Jeg ligger mig bare lige ned, og så henter jeg børn, og så ligger jeg mig så stille til at dø herinde i stuen. Hvis børnene ikke larmer for meget, må jeg fikse min computer. Når jeg vågner en gang. Yeah. Jeg ryger lige, og så henter jeg børn og kone. Og så går jeg i seng igen. Jeg ligger mig i hvert fald ned. Og slapper af. Hej mor. Hej mor. Vi har lavet
og vi filmer hele tiden. Og vi er gode op, men så kan vi ikke høre musikken. Vel, mor? Mor kan ikke høre mig. Nu giver det en grønløn, far. Bada busa. Du kan sige det. Skal jeg holde på? Nej, jeg tror, at jeg holder op i den. Fortæl lige, hvad der skete i dag i stikbold. Jeg greb en voksens bold, en tredje klasses bold, en anden klasses bold, så en 0. klasses bold. Okay. Har du ellers haft en god dag? Ja. Har I lavet noget spændende i dag? Ja.